Det er jo med bekymring, vi her i Venstre har set på den tidligere regerings markante spild af millioner af kroner på digitale læremidler. Det er jo helt utroligt, hvor mange penge, der er brugt ud på skolerne, uden nogen som helst effekt. Men siden 2014, hvor mit CFU kom på banen, har vi jo oplevet en fuldstændig eksplosiv læring ude på skolerne. De seneste PISA-undersøgelser viser jo med tydelighed, at der sker en rigtig god læring derude nu med de digitale læremidler, fordi mit CFU skaber overblikket for læreren. Og derfor er det med glæde, at Venstre nu kan offentliggøre, at vi har afsat 80 millioner kroner på finansloven til at videreudbygge mit CFU. Og derfor vil jeg godt stille over til min kære kollega fra Venstre, Bjarne Corydon. Da jeg sad i den tidligere regering, var det sværere at få pengene op af kassen. Men nu det er en helt anden situation, vi sidder i. Derfor vil jeg godt lette den ene side af bagdelen og være med til at finansiere denne fantastiske Mit CFU digitale platform. Så det er med glæde, at jeg åbner for statens pengekasse og giver disse 80 millioner til Mit CFU.